Så skal Thomas og jeg til at sidde og hygge os med lidt god, sund frokost. Og jeg skal lige vise jer, hvad Thomas har lavet til frokost. Det er rigtig lækkert. Og jeg skal selvfølgelig nok også optage, når pigerne kommer hjem fra SFO, hvad Sofia siger til, at der står en frugtskål på bordet, og der er ikke står noget slik eller kage. Nå, Thomas, hvad du laver til os til frokost? Ej, hvor ser det godt og sundt ud. Pizzabrød. Jeg kom bare til at skære det lidt for meget op det ene. Så det er ristet pizzabrød med tomat, ja. Salat og agurk. Og det er fuldkorns. Fuldkorns pizzabrød. Ja. Ikke pizzabrød, men pitabrød. Ja. Lækkert, skal. Jeg tænker, du får den fine her. Tak. Der sammen nu. Så kan jeg også have et billede til min Instagram. Ja. Så bliver det et rigtig fint billede. Og vi må ikke få noget cola i hverdagen mere. Heller ikke, om det er Pepsi Max, eller vi skal have vand. Så vi begynder at lægge nogle vandflasker på køl. Det er også dejligt. Men lad os nu se, hvor længe det holder med sådan en livsstil. Men nu prøver vi. Men Mila, du sidder ikke og tigger. Vel, sidder du og tigger. Men sådan her, nu har jeg vasket det her frugt til Amalie og Sofia kommer hjem fra skole. Jeg synes faktisk, det ser meget appetitligt ud. Og der er den her fine blomst, det her vibeæg, forårsblomst, jeg lige har sat i her. Så nu vil vi sætte os og hygge os. Skal jeg ikke lige gå anden flaske vand til os? Jo, meget ganske. Tilbud. Dårligt tilbud. Ja. Spiller I? Ja. Så er helt på et spørgsmål. Hvordan er det at få VIP? Super, super godt. Det var godt. Men har I set, jeg har købt frugt? Ja. Hvem har taget slik ind på bordet? Nej. Sofia. Men hvor er min bunik? Jeg vil da optage, når jeg har lige taget min eftermiddag, slu, at far havde hentet jer. Far, hvad sagde jeg godt nu? Så vil jeg se, hvad du sagde til, at du skulle have frugt. Nej. Jeg har også spist hvidrød. Det var godt. Hvad sidder du med chips, Malle? Malle. Ej, ja. Ej, hvor snyd af mig. Jeg havde lige fået ægget, og så er min bunny bare forsvandt. Prøsigt! Hold da kig. Prøsigt! Den forsvandt! Siger du prøsigt? Det er sikkert. Ja. Jeg har lige taget en eftermiddagslur, og så skulle jeg lige ned og se til pigerne, fordi Thomas har hentet dem, og jeg skulle se, hvad de sagde til, kun at skulle have frugt. Så er de gået at finde gammel slik ud i slikskabet. Det var da en dårlig idé at finde slik frem, når vi skulle til at spise sundt. Amalie og Sofia, ja. Det var da en dårlig idé. Vi skulle til at spise sundt i huset. Nå, den er ude på huset, se mig. Nå, men når jeg spiste slik, Amalie og Sofia, når jeg spiste gamle slik, vi har udslagskabet, så bliver det altså ikke købt med i hverdagen og forløbet hver. Ja, kun i weekenden. Vi kan jo farve os ud. Ja. Ej, ja. Må jeg se, hvad jeg laver? Jeg farver mit hus. Ja. Mor, det vil jeg pige farve sit hus, og mamma, alle kan godt. Nå. Vi kan farve vores hus. Ej, hvor sejt. Er det... Så det kan vi, det er kun dem, der vil jeg pige, der kan, og det kan også. Altså også nogle andre. Havde I glædet jer til at komme hjem og spille? Ja. Er I så glade for, at I blev VIP? Ja! Yeah! Må jeg se, hvad du har købt, Malle? Prøv at se, det er mit tøj. Wow. Lyserød tøj. En kron på. Og hvad kan jeg mere se? Du har fået efter, du har fået VIP. Så kan du sige, at jeg er guld. Guld? Det der. Amal. Og så er der også guld her. Og her så kan man også se VIP. Jeg får mit hus. Wow, er det dit hus? Og det her er mit hus. Wow, det er flot. Wow, Sofia. Det er flottere end mit. Nej, det er. Alle det er flotte begge to. Amma, hvor skal jeg sætte tryk? Så skal du bare der. Ja, så har du fået det. Jeg købte mit et større hus. Det er har du fået sådan et stort hus nu? Jamen altså, hvad man ikke kan i dag på sin mobiltelefon og iPad, hva? Hvorfor køber du ikke et stort hus, Malle? Men det var det, at det kommer an, det kommer jo an på... Ej, jeg har ikke købt det nu. Jamen det kommer jo det kommer jo an på, hvor mange boliger jeg har. Jeg har ikke så mange som Sofia. Ej, jo, jeg har købt det. Jeg skal bare lige svare op til rummene. Okay. Kommer an på, hvor mange penge man har inde på? Nej, det er dem, der er an på,
Dem der. Det er fordi, man kan udvide den, hvor mange bunier man har på. Ja. Prøv at se, det her er alle mine bunier. Ej, det er altså også sejt. Det er det. Jeg kan godt forstå, at I er meget optaget af det. Jeg vil gerne købe en nyt hus. Det er spændende. Jeg har ikke råd til nogen. Har du brugt alle dine penge med, eller? Ja. Nej, de er meget dyre. Nå, hvad koster det? Jeg har ikke råd til nogen. Hvad koster det? Jeg vil ikke. Få et nyt hus fra dig selv. Hus. Hvor er det? Hvor er det nu, man trykker, Sofia? Ja. Med huset? Jo, det her. Godt, I kan hjælpe prøv hinanden. Prøv at se, hvor meget de koster. Må se, jeg tager det her. Prøv at du koster. Nu prøver jeg lige at se. Nu har jeg lige lånt Mattes telefon. Og det der er hjem. Er det dit hjem? Ja, må prøv at se. Og så herude kan vi se. Prøv at se. Det her koster så. Nå, 150. Nå, det er også. Er det euro, eller hvad er det? Ej, det kan det ikke være. Og så, nej, det er 1000. Og så det her. Nå, det er 150 danske kroner. Prøv at se, ja. Og 300 kroner. Og den her har jeg på vejen. Men det er da også mange penge at give for et hus. Ja. Et spil. Nå, men ved I hvad? Skal jeg give jer en god idé? Ja. Der er mange, der spørger, hvad Sofia ønsker sig til sin fødselsdag. Og der kunne hun jo godt gå op og sige til far. Fordi mange har skrevet til far, om ikke han kunne skrive en ønskeliste. Så kan hun jo gå op og sige, at hun ønsker sig. Så hun kan lave et hus. Nå okay, det var bare en idé. Fordi I leger jo ikke så meget med legetøj. I er faktisk mere vilde med at sidde med jeres telefoner og spille, når I kommer hjem fra skole. Ja. Jeg skal lige have vinger på. Og hvad så? Og hvad så? Ej, er det en ny sang, jeg lærer? Det er jo flot. Vi kan lige have fundet på den. Nej, to hunde. Hvad er det, du siger? Carla siger sådan en dum lyd. Nogle gange er det synd for hende. Nå, ved du hvad? Jeg skal spørge til. Nå, Carla. Nå, kig lige. Ja. Nå, kig. Ja, ja, rolig, rolig, rolig. Jeg skal spørge til hende. Den er mega dyr, du ved det. Det ved jeg. Ja, det kan være. Du koster så mange penge. 104. Ikke 104.500. Der er altså noget galt med de priser der. Det er nok deres penge, selvom det spil. Dumme. Ej, what more, dengang, der var jeg ikke engang VIP, og så sagde den bare, den er VIP, den er fået. Den der havde jeg købt for lang tid siden, og der var den ikke VIP, og nu er den allerede blevet VIP. Måske er det fordi, at man får den ikke gratis. Måske du får den i det der, hvor der står dage på og sådan. Så får man. Jeg synes, at jeg skulle købe. Men jeg er glad, du kan købe din undvægs. Hvad er det for? Er du klar over, hvor meget den dyr er? Men det var jo ikke så dyrt at blive VIP-medlem. Det betalte mor og far jo for jer. Ja. Var det ikke noget med 70 kroner per person? Jo. I danske kroner? Altså, det ved jeg ikke. Jeg kan ikke huske det. Det var far, der gjorde det. Ja. Og så, men det er vist kun for en måned, ikke? Jo. Så er I ikke VIP længere? Nej. Jo, hvad så, Mila? Hvad? Og undskyld, fik jeg skubbet til dig? Ja. Hvad siger? Og Carla, du siger ikke den lyd, Mia. Nej, nå. Men mor er jo også lidt lækker sulten, men jeg må jo kun spise sunde ting. Så nu vil jeg tage en pære. Nu vil jeg tage en pære, din Laban. Men Sofia, jeg vil jo tage en pære og spise nu. Det ser god ud. Skal jeg sætte så lige den der knop af her. Ej, det er sådan, at vi har 10, men vi har fået en gang så mange penge. Det er det til. Hvad er det? Hvad har du købt? Åh, du har købt krystalvinger. Mm. Det ved jeg også. Du skal ikke tække. Man gør, det kan man gøre sådan noget mig selv. Det er det, jeg har. Smager nu godt med en pære. Ja, så kan du shoppe. Og det er sødt og godt. Det er du godt. Du var rød. Du var rigtig rød til. Du var også rød til den der. Det havde jeg ikke engang. Den her regnbuehæl har jeg rød til. Hvad er det også meget sjovt, man kan købe, altså. Hvad hedder det derinde på?
Bunny Planet. Man gør bare sådan. Bunny Planet. Ej, ja, så er der så meget. Vil du have den her? Mhm. Har du flere penge tilbage, Sofia? Ja, det er oppe. Ej, vil du ikke købe den der hale? Jo, har jeg rød? Ja. Hvordan kan det være, at Sofia har flere penge end dig, Malle? Fordi jeg har aldrig brugt den. Hvad har du købt? Den dyreste, der var kronen. Nå. Den kostede 3.000. Oh my god. Altså, det er ikke 3.000 kroner, bare rolig. Jeg tror, det højeste er med, at Sofia har fået det andet. Det er 100 kroner værd af Thomas. Men det er meget sjovt, og man skal lige passe på, for man kan hurtigt få brugt mange penge. Vi kører løs, mor. Ja. Ej, vi kan også gøre de her ting. Hvad? Vi kan også gøre de her ting. Nå, jo. Nu skal jeg prøve den der, hvor den hyler. Og ja. Hvad er det, Sofia? Det er den der, hvor enten den, i starten kan man kun græsse. Man kan ikke køre det. Og i den anden, som der er VIP, så kan man sådan. Nå. Altså bare, hvor man græsser. Men Sofia, jeg vil gerne prøve at bede dig om at smage den her pære. Bare lige for, du vil elske den her pære. Prøv at tage en bid. Yeah. Det er for at lære at spise frugt. Smager det godt, smager godt. Malle, prøv lige at smage min pære. Malle, prøv at smage. Det er bare lige for at lære at spise frugt. Alt det frugt der i skålen, det er vasket. Smager faktisk godt, Malle. Ja. Du må godt spise den. Nej, det skal. Nå, okay, så spiser jeg den. Thomas, hvorfor har du givet blot til at få slik? Fordi jeg troede, vi havde en aftale om, at de skulle spise frugt, da de kom hjem. Jeg ved ikke, om du hørte Sofia. Jo, jeg var i hvert fald i søvn i med efterbeslutning, da du havde hentet, men så hørte jeg, at hun var lidt sur nede. Hun var meget fortørnet over, at der ikke var købt slik. Det må hun vende sig til. Ja. Ej, jeg græd i en seng, fordi du ikke hørte. Ej, du græd da ikke, skat. Ja, det kan du altså ikke, det kan du ikke nå, det må være en langsom proces, mor går over i at spise sundt. Ja, det må være noget tilvænding. Ja. Oh, yes, nå, men jeg er i gang med frugten her. Ja, og hvad? Så finder vi ud af, hvad vi laver til aften om lidt. Nå, nu tror jeg, vi siger tak, fordi I så med på den her video. Og de to computernørder må vi lige sige farvel til. Tak, fordi I så med. Kan I sige tak, fordi I så med? Hej, tak, fordi I så med.